Side 2. Opgave 8. Denne opgave er lidt ligesom de opgaver, du lige har lavet. Du har et tal, som du skal dividere med et andet tal. Og så får du et resultat. Det resultat skal du gange med et tal, og så får du et nyt resultat. Men tallene i denne opgave er meget høje, så det kan være svært at dividere. Jeg hjælper lige med den første opgave, og viser dig, hvordan du skal dividere, sådan så du selv kan finde ud af det. Her skal man finde ud af, hvor mange gange 5 kan være inde i 15. Altså, hvor mange gange du skal have tallet 5, før det giver 15. Man tager 5-tabellen, og så siger man bare 5, 10, 15. Hov, så nåede vi til 15. Det vil sige, at vi kunne have det 3 gange. Så er resultatet 3. Det tretal ganger vi så med 8, og det giver 24. Og så er vi sådan set færdige med den del. Så går man videre. Det nedenunder skal du bare finde ud af, hvor mange gange 5 skal være der, før det giver 10. Og neden igen skal du finde ud af, hvor mange gange 5 skal være der, før det giver 25. Og husk at gange det nye tal, du får med 8.